Det var sygt, det der. Den kan jeg overhovedet ikke. Så en af de ting, vi har tænkt os, det er så, at man skal bruge det samtidig med, at man måske får lidt at drikke. Og... Ej! Du har så 3 liv, eller hvad man nu kalder. Ja. Hvor? Yes. Hey! Det må være noget med, at jeg egentlig bare lægger mig ned så. Så er der en lille en til bierne. Det skal så siges, hvis du skulle helst lave fejl, hvis ikke du har for meget deroppe. Det var flot det der. Det er da ikke klart det sådan på den måde. Stikler, man skal ben op. Ja. Jeg håber, at der kommer en pige i en lille nederdel. Det er derfor, jeg filmer. Det tager ikke brug. Jeg kan absolut køre på skære til med 10 minutter. Ja. Nu så vi jer så fint på video, hvad jeg Ej. Nej. Der er også mere sagt. Det var det bedste. Nej, det var det ikke. Ej, det er godt op der. Det passer heller ikke med mine proportioner. Det er jo... Det er tæt på. Yes! Først har taget den der. Ja, simpelthen. Ja, der kan jeg godt se, at vi får rimelig galt, men... What? Men hvad går det her? Det er sandt også svært sådan en der,